Ja, det var, vi går i gang sådan cirka 4 minutter. Nå, Kim, nu skal du lige forklare mig lidt omkring det her, hvor vi får dem kørt ind fra. Ja, kom. Ja, han flyver i 40.000 fod, og vi har op til 25.000 i hele området. Jeg er gerne til at være T3. Ja. Er vi enige om det?